Her har vi Tobias. Tobias er lige kommet ind med toget fra Korsør og skal ind til Centrum. Det første skilt Tobias møder viser vej mod S-toget. Det andet skilt Tobias møder viser vej mod S-togsforbindelser. Hundige og Køge, hvis han går op, og et unavngivet sted, hvis han går ned. Det tredje skilt har fået spornummer på, men der står stadig ikke, hvor togene kører hen. Heller ikke det fjerde skilt viser, hvor togene kører hen. Tobias satser på spor 2 og går op på barongen. På det femte skilt er der heller ikke meget hjælp at hente, men det går op for Tobias, at han nok skal over på den anden side for at komme til København. Ved det sjette skilt er der er slet ikke noget skilt. Her var så det sjette skilt, og der er endda retning på. Det kan være, at Tobias når sit tog. Københavns Kommune og staten vil gøre Ny Ellebjerg til et centralt trafikknudepunkt. Planen er, at Ny Ellebjerg med tiden skal aflaste hovedbanegården. Der er mange forbindelser, der krydser stationen. Fra Ny Ellebjerg kan du komme med tog til Køge, Hellerup, Roskilde, København og Sverige. Med bussen kan du komme til bl.a. Nørrebro, Hvidovre, Østerbro og Rådhuspladsen. Der er flere forbindelser på vej. Ringstedbanen er ved at blive bygget, og så bliver Ny Ellebjerg endestation for Sydhavns Metro, med en perron enten over eller under jorden. I dag er Ny Ellebjerg en stor labyrint. Daglige pendlere lærer at finde vej, men er du ny på stationen, er det nemt at fare vildt. Hvis stationen skal kunne håndtere flere forbindelser og de mange nye rejsende, skal Ny Ellebjerg hænge meget bedre sammen. Det arbejder Valby Lokaludvalg for.